Ja, du var lige, hvad du havde taget med. Jeg skulle lige til at sige, jeg skulle også spille min tur. Man kan mærke, at det kom. Han rådede karstmarkeret, han sagde, at jeg giver et godt råd. Og hvad havde de lavet der? 1,5 meter forfang, og så fisk på midten. Det er lige noget derude, men altså 1,5 meter. Jeg modtager du altså ikke rådet, jeg kan selv. Ja, okay. Peter, jeg finder sådan lige, nu står vi hjemme med vores 40 centimeter. Ah, det er for meget. Åh, det gider vi ikke lave om nu. Det kunne være noget, vi også bruger. Vi nåede bare ikke at filme, det kan du ikke lige vise igen. Jeg kan gengive det. Og jeg, hvad fanden det er, bror? Du kan zoome ind. Nej, bare vinde en computer, når du ryger vandet. Ja, yes. Kom nu, kom nu. Hæng fast, ja. Og så smid stammen. Læn dig ind over. Mere ind over. Kom, du kan godt. Lad være med at stå og sige, at du kæmper med den. Nu bare blive lort op. Sådan, der er det ikke større. Mindre. Nej, jeg er optimist nu. Jeg går simpelthen op og køber et nyt fiskekort, og så leger en grill med det samme. Tænder vi op i den, og så køler jeg snøren ud. Yes. Så kralder vi det kartoffel. Åh, den er flot. Der er der til 4 mennesker der. Svineri. Til lige stille med det. Jeg er galt. Og højst til en der, og han kan ikke engang blive med. Carsten, hvad har du fået? Altså, duuuut, så regner han drejer hovedet, det er bare sådan... Det er sådan Mikkel. Hun gyver noget, ja. Du kan se, dens øjne, de er så fantastiske. Jamen, det er ikke den. Nå, nej, men det er bare, altså bare ugleøjne i det hele taget, de er sådan helt... Skal der en snap? Det kan være... Skal der en snap? Jeg vil godt fortælle jer lidt om... om fuglen og de andre fugle, ja. Så jeg hører lidt om det. Jeg ved ikke, om I har hørt, Mona har fortalt lidt om fuglene måske. Det er kun de tre af dem her. Nogle af os, der har. Ja. Der er nogle af dem, der har. Det er der gennem fjæs. Det er der gennem ligesom fjæs. Det er sådan lidt... fugle i dag, tror jeg. Det er Junior, hedder hun. Junior, hun er 2 år gammel. Hun er en horneugle, der er ret tæt i familie med vores europæiske horneugle. Store horneugle, der kaldes bubububu på latin. Og Junior her er en bubububu benegalensis, altså en bengalsk horneugle. Hun har snakket det samme fjerdragt, farve fjerdragt, som den europæiske kusine eller fætter, men hun er kun halvt så stor. Så selvom at Junior her, hun umiddelbart ser stor ud, så er hun altså ikke så frygtelig stor af arten at være, de her bubububuer, hvor der findes nogen, der er 3 gange større end det er den kanadiske. Men Junior, tak lidt. Det hedder en mavelanding. Åh, det kan det være, hvis det er på Niels. Hvis vi kigger på Juniors øjne, så kan I se, at hun har orange øjne. Alle ugler, der har gule eller orange øjne, er det, vi kalder for dagaktive ugler. De foretrækker at jage i skumringstiden om aftenen eller tidligere om morgenen. Nataktive ugler, de kendes på at have helt sorte øjne. Og uglens øje er opbygget ligesom vores stort set. Med en pupil inde i øjet, der kan åbne og lukke. Sådan er rovfuglenes øjne opbygget, men de reagerer primært på bevægelser. Uglen kan åbne og lukke for lyset. Altså, hvis vi kigger Junior i øjet her, så kan vi se, at når hun kigger lige op i lyset, så bliver hendes pupiller meget små. Når hun kigger ud i skyggerne og skal se, hvad der foregår der, ja så... åbner hun op for lyset. De nataktive ugler, de kan ikke åbne og lukke for lyset på samme måde, men til trods for det, så ser de 12 gange bedre end os mennesker om dagen. Så det er altså ikke synet, der gør, at uglerne ikke jager om dagen, men det, den konstruktion, de har, det de er designet til at fange, er slet ikke
aktivt om dagen, og så er der ingen. Og når vi går på jagt i skoven, så er rovfuglen en hø. Og når vi går på jagt ud i det åbne terræn, så er rovfuglen en falk. Med mindre vi har jorden med 300 km i timen. Spørg ikke, hvis det kan sende jer. Ja. Det sender, du sætter på? Det er en lille radiosender, jeg sætter på. Det, som Steffi her om et øjeblik skal fange, det er sådan en falkelokke. Det er sådan en lille læderpose med et stykke kylling på, som på jagt, eller jeg plejer at tage op i uger. Og så tager Mona afsted, når jeg kommer hjem, fordi der skal jo være nogen til at kigge på efter fuglene. Og jeg kan ikke have alle mine fugle med deroppe. Det er jo ikke du. Du skal da satme se løgge. Erik, vi skal se fisken. Nej. Erik, vi skal lige se den. Nej, du skal bare holde den oppe. Bare gør sådan her. Jeg har holdt den i halen. Åh, oh, den er fin, Erik. Der er ikke mere batteri på. Der er ikke ret store. Det er sandt, du får godt. Jeg har ikke fået lidt. Vi vil lige finde lidt mere til, end hun kan lege med. Er det koldt? Nej! Det er koldt, ja. Ej, det er koldt. Det er der, kan du pjaske på, mormor? Pjaske, pjaske, pjaske. Godmorgen, lille Lotte. Hej. Ja, ja. Hvad bliver det sandt i den her? Det var det, hun sagde, det går ikke på her. Og den får to ned i lommerne. Eller Lotte kan holde den der i den anden lomme. Og jeg er en uram. Hvad er så med den her? Det er den, der skal bare Lotte på den anden lomme. Du har flot til med de der to kapsler, der stikker op. Tak, så. Ja, den ene, den er væk hjemme. Ja, den er ingen. Du har da problemet. Jamen, det er fordi, den ligesom alt andet, den er for lang. Nej, man hører alt det. Det er bare for at fortælle, at Ellen har vi parkeret nede på landevejen, så hun kan sidde og kigge op for Hammershus.
så går vi lige en tur her til venstre igen, så vi kan få set solnedgangen, inden den forsvinder helt. To personer. Ja, I bliver nødt til at stikke hånd meget højt op, så folk kan se, hvem I er. Lige skal man ned og have en sidste godnat-historie, I følger med mig. Og dem af jer, der gerne vil hjem af, der kan det godt betale sig at gå den vej op til Blommetårnet og ned ad trappen den vej. Så røst det hele kameraet. Var det sådan her? Ja, det er sådan en farve, fordi vi havde ikke nogen andre. Se her, Dana. Det er far, det er kul, hvis du får os til næste år. Ja. Yes. Ej, hvad? Det er det. Det gør da ikke noget. Wow. Løb den ikke lyserød, for så kan han ikke gavne. Du fik ham lige den ene arme. Så bøger jo, og så fandt vi nogle gange. Ja. Nej. Og læs kortet med det. Og nede i din bil står der også 4 sæk med tøj. Hvad? Der står 4 sæk nede med tøj nede i din bil. I min bil nu? Hvordan er den kommet der? Ja, det er her, ikke? Så. Nå, det er her, ikke? Hvad? Det er ret godt, hva'? Her er der en bil. Ja. Det er jo mere skudt. Den er stor, hva'? Se på
Hvad var det var? Mille? Hvad var det var? Sådan, det kan du se. Så gør sådan her, Dan. Ja. Den er her. Ja. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Det er måske ikke dig, der har købt det. Vi tager her, Dana. Så nemmer for dig blot. Sådan. Det her. Skal det sættes op nu? Hvad er det? Kino. Ej, jeg kan godt hjælpe dig. Jeg kan godt hjælpe dig, Jesse. Skal vi sætte det op, Dana? Sådan. Så åbner vi heroppe, gør. Ja, jeg prøver at flytte den her. Det er ligesom en dansk mor. Det kan ikke tåle, hvis hun tøjer op. Ej, det er noget skidt. Det går hun da også. Skal ikke der nogen? Ja, der er skidt. Skal der ikke have noget? Nej, tak. Skal vi lige tage det ind? Nu kommer lavkagen på bordet, så skal vi nok ikke tage det. Du skal lære det. Jeg kan det godt. Hurtigt ud af startmålen, fordi... Vi skal fandme lære det. Den er lidt... 10 dage, så har vi pakket sammen til den her. Juli. Går vi lige helt herovre siden. Til senere at tage fat på for Cirkus Arena besøger også Grønland. Det gør vi i oktober måned for 15. gang. Så skal vi til Grønland, og så har vi vintercirkus i handlerne rundt omkring i de store multihandler i Danmark. Og sidst men ikke mindst, så har vi jo stadigvæk vores svenske cirkus, der rejser rundt til udgangen af oktober måned. Og så i hele vinterperioden, ja, der planlægger vi simpelthen allerede. Jeg var allerede i gang fra på mandag med at planlægge næste års turné til 104 danske byer bliver det. Men her, vi flytter rundt på 250 ton udstyr, og tusindvis enkelte dele er her. Masterne er alene af 16 meter høje, vejer 850 kilo stykket. Alt hvad I ser her omkring, det bliver båret af håndkraft. Til det formål så er der ansat 25 specialister, som alle sammen kommer fra Polen. Og Polen er det land i verden, som har... Thank you.
som i sin tid er hellige nu, højgøres til julebørn, og skænker os helligånden med syndernes forladelse og det evige. Vi beder dig, tag i nåde på det barn, som vi bærer frem på dit modsyn. Indlæg det i din troende menighed, og bevar det i din samfund, både her og her. Således taler vor Herre Jesus Kristus. Vej og givet er magt i himmelen og på jorden. Og derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det døbende, faderens og søndens og helligåndens navn. Og i det lærer I at holde alt det, som jeg har befalet jer, og se jer med jer alle dage indtil verdens ende. Og om børnene, siger han, da de små børn kommer til mig, dem må I ikke hindre, til Guds rige hører sådan til. Sandelig siger jeg, den der ikke tager imod Guds rige, ligesom et lille barn, han kommer slet ikke ind. Og han tog dem i favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Så vil vi da hjælpe denne barn til hans velsignelse ved at døbe det i faderens og søndens og helligåndens navn. Modtag det hellige kors for dit ansigt og for dit bryst, til dit vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Christoffer Landbjerg Søgaard Larsen. Christoffer Landbjerg Søgaard Larsen. Og sagen på djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Ja. Tror du på Gud Fader, den almægtige himmelens og jordens skaber? Ja. Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmelsen, siddende ved Gud Faders den almægtige højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Tror du på Helligånden, en hellig almindelig kirke, hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige? Ja. Vil du døbes på den tro? Ja. Christoffer Landbjerg Søgaard Larsen, jeg døber dig i faderens og søndens og Helligåndens navn. Amen. Det er den enkelte Gud, vor Herres Jesu Kristi barn, som nu har genfødt dig med vand og Helligånd og skænket dig søndernes forladelse. Han styrker dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og indgang fra nu af og til evigt. Lad os alle bede. Fader vor, du som er i himlene, helliget vort i dit navn komme i rige. Ske din vilje på jorden, som den sker i himlene. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skylder. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det gode, til dit er rige og magten og æren. Fred være med dig. Så vil I godt se jer, men jeg som er fader er godt det. Det er bare, hvis fader er jer. Hvis det sker, at forældrene dør, før barnet kommer til skældsalder, der skal I lige til stede være omsorg for, at det opdages i den kristelige børnelærdom, for at det må blive i Kristus, ligesom det nu er dog. Fred være med jer.
På den tid kom disciplerne hen til bordet, når man behandlede andre godt, ville man få igen med samme ord. Hun regnede med, at når man hjalp de stakker, der var faldet, hjalp dem på fodet, dem som havde haft en kram skæbne, så ville de måske også have overskud til at hjælpe andre op i uheldige udtryk. Men det afgørende er, at yeah.
dem der lille lille, han er med. Og hvornår vi skal starte en lille rundt, når det går op i hånden. Så stille, gør det. Jeg tror, det er min lillebror, så. Der er min lillebror. Jeg har lige stribet stort. Jeg kan godt se i turen. Oh, my God.
går lige ud over til sådan her. Min bukser, hun ligger så godt. I'm
det siger jeg. Er I en god tur med? Siger der Jesper, du fotograferer altså ikke mig med de sko på. Jo, jeg gør det. Nu tager jeg din sko. Altså. Smart. Det er jo perfekt. Jeg skal lige få noget at spise i. Nå, de er stakkels pus. Ja. Kommer der dernede? Ej! Hold da! Hvad er det, tyk trold? Hvad er det? Åh, det er da ikke kæft. Det kan jeg sgu ikke finde ud af det her. Hvad er det? Øj! Hold da op, vi vil ikke røre. Jeg har siddet og grædt på vejen også. Hvad er det? Hvad er det? Mette, hvor er det, jeg trykker hende af for at få det til at... Nu står standby, hvad så? Så trykker du bare der. Nå, så har jeg filmet lidt. Det gør du sådan set stadigvæk. Det er fandme, der er tungt, siger han. Thank you.
nougat. Ja. Mm. Ej, og jordbær. Ja. Nej, nu er den stor nok. Ja, men når jeg er vanilje, ja. Ja. Ja, det er rigtigt. Tak. Hvor mange penge skal du have for det? Ja. Penge? Ja. 20 kroner? Ja. Åh, ej, så mange penge. Så får du den. 20 kroner, værsgo. Værsgo. Tak for det. Kom snart igen. Hej, hej. Hold op med det pis, mand. Din kvælpande. Vi skal lige nå at spise, men jeg ved sgu ikke, om min mor kommer hjem med mad til os. Nå, nej, nej, men vi skal lige nå lige at spise sådan her.
For det var fordi, vi stod simpelthen og snakkede sådan, ikke? Mm-hmm. Og der stod 6-7 stykker bagved os, og vi kunne bare ikke lade være at stå og grine af dem alle sammen. Niels holdt sig op. Så, og... Nå, det var der så en. Jeg går lige ud og tager telefonen. Yeah.
Vil du kigge mere? Jeg skal, ikke spørge. Vil du kigge mere? Snibbold i hovedet. Skal jeg trække dig derop på bakken?
Okay, kom, så går vi. Er du klar? Så sidder du stille. Er du klar? Hvad? Skal vi vende lige til... Vi skører, hva'? Christoffer, vil du prøve det? Vil du være, Niels, han kommer lige straks. Nu kommer Niels med en, der kan køre. Han er inde og lave den. Jeg tror, hun skal tisse. Ja. Kan vi løbe ned og tisse, Anna? Ja. Det er til at gå hurtigt, det gør. Kom her. Dino, han skal da bare binde. Så skal vi have den der tændt, og så skal vi have den der tændt. Oh, kig over på Niels. Celine, hun er på Grønland.
Ikke også? Der er partier! Og jeg... Bo! Hvad er det? Hvad er det, Celine? Det er en telefon. En telefon? Ja. Ja. Nej, du skal ikke. Og farmor og Nadja, vi skal nemlig filme senere, at de flyver hjem med helikopteren. Ej, ja, ej, ja, ej. Celine, glæder du dig til farmor skal hjem? Nej. Nå, det lød lige sådan. Ej, nej, nej. Nej. Celine, har du blæ på? Ej, fingrene væk. Du er en pillerøv. Kan du så eller? Så kan vi høre. Det tager nok tid lige at tømme. Så sætter de ombord. Hvad? De skal ikke stå. Ej. Kommer de igen? De skal ikke med. Nå, der kommer en til. Der kommer en helikopter mere. Jeg tror bare, de var ikke frække nok at løbe ud. Nu kommer der en helikopter. Den kommer her fra den anden side. Vi ved ikke, om det er den. Det kan være, den har taget en tur henover for at flyve med den anden. Kristoffer, hvad spørger du om, skal jeg? Nu er det sommer igen. Det går et halvt år, skal jeg? Hvor lang tid er det? Det er lige omkring 30 Disney-sjov. 30 Disney-sjov? Det er mange. Ja, det er det. Ja, masser. Så var det rigtig bedst. Jeg kommer kun for at forsøge. Jeg kommer i. Så skal vi i hvert fald lave vores jord, når vi kommer hjem. Åh, hendes hundemand. Det er meget sikkert. Vi står... Hvornår skal I huske? Er det sådan nu?
Nadia og farmor er med igen. Det er overhovedet ikke... Nå, Vera, hvordan er det at være Rasiyang Huit for anden gang? Det er rigtig dejligt og koldt. Nu går vi op, så skal vi lige se Christoffers og Danas. Det er velkommen. Christoffers og Danas ansigter, når de kommer ned tilbage igen. Vi har brugt 3 timer. Det er så kun den tid, vi brugte i lufthavnen her. Nu skal vi se, at jeg kommer ind. Vi slæver kufferter. Vi kan se, Dana vil snarmene. Og der kan du se, Gitte, det er ikke løber, jeg fortæller. Nej, hvad er det? Det kan man aldrig vide. Nu tror jeg så, at vi beholder dem i 3 måneder. Snestorm, det kan godt være lang tid. Hej! For søren! Var det godt, Dana? Ja. Far, hvordan jeg var med? Ja. Får vi gerne smøre en ostemad, den der ostehaps? Ja, ja, hvis vi har noget, så må vi gerne. Nej, ikke nogen forstår mig. Så gør jeg det bedst, og den er bedre. Og det tror jeg. Lover du det, Nadia? Det ved jeg ikke. Christoffer, hvornår skal Nadia rejse? Måske til sommer? Ja, det er, hvor vi skal. Måske, hvis vi er heldige også. Ja. Det er så lige, vi laver danseopvisning. Kom nu, rigtig meget, Stanley. Så filmer jeg dig kun bagefter, okay?
Ja, ja, det kan du komme bagefter. Kom til lille dans. Danser for alle. Sangen, så jeg kan snakke lidt med sådan. Hvad siger du, Christoffer? Hvem gerne pause? Nu er det min tur til. Ja, så er det Dana. Ja. Er den ikke hurtig nok, vel? Eller hvad? Det er ikke. Hvis du går lidt længere den vej, så kan man ikke se, hvad som står. Åh, nej! Jeg skal nok filme. Ja, jamen, jeg skal nok filme dig. Det er din tur bagefter. Nej, Selina, gå med dig. Nej, det er din tur bagefter. Dana. For og mig. Filme Lokke. Jeg vil lade være med at filme Lokke, for det er rigtig fint. Men det er herovre. Det skal nok lade være at sige, som nogen er og havnen. Og her kommer Aksel. Her er sammen fra. Så er der. Og de har solemad og lossepladsen. Og herovre. Og så er det en der er sol på. Og derover er der sol på. Og mig selv. Er det koldt? Ja. Så går tingene ind. Og der var du. Og der er resten af badeflokken. Det er en varm sommerdag. Nej, unge mig. Unge mig. Kom til. Unge mig. Nu må vi uden at vide, om det er den. Det er vores. Det er det. Vi filmer og vi ved ikke, om det er vores, der kommer nu. Måske kommer den faktisk ja. Det er det ikke. Det var ikke mormor. Jeg var kommet ind. Der kommer flere. Vi er meget spændt. Hvad siger? Hvad kom? Jeg tager dem alle fire. Jeg tror ikke, det der var mormor. Men der er masser af mennesker med. Nej, nej, nej. Ja, ungerne de er spændte, men så kommer hun med den næste helikopterdag, men så kan det godt være, der går lidt tid. Mor, der kommer flere. Ja, der kommer flere. Der kommer flere helikopter. Ja. Dana sover helt uden at grine.
På Ingema trækker en mine, hun har øvet så meget længe i et rævesøv. Kristoffer, skal vi trække hendes rokketand ud? Kom. Ej, hold op med det. Hold op. Jeg vil gerne finde dig. Og far, du er sød. Den mega station er i hele universet. Du er tosse. Nej, det er aldrig tosse. Nå, du er det sgu da. Nej, mor. Det er sådan rigtigt. Ja. Den er derovre. Så er jeg kom her over, Celine. Nej, I skal lige her til Kristoffer. Nu kommer den der. God og sød. Nej, du skal blive her. Nu kommer den. En time forsinket. Nu satser vi på mormor med. På springer, på stedet. På springer. Jeg har også lige på et knæbehår, for at vi skulle gå hjem. Altså, vi kan godt. Hvis mormor sidder derinde, så kan hun sådan set se os. Vi kan bare ikke rigtig se noget. Det er også den. Bare skal flyve med. Nej. Jesus. Vi skal ud igen, Carsten. Vi spurgte ikke, det sagde jeg sidst, ja. Det er ikke mormor. Det er ikke mormor. Det er ikke mormor. Det er ikke mormor. Er det Theo eller hvad? Der kommer flere. Ej, nu er der ikke mere bånd på. Og 5 minutter. Der var mor. Yeah! Juhu! Og hun fryser. Mormor kommer der, Celine. Hende, der kommer der. Ja, jeg tror, det er mormor, der kommer der. Jeg har ikke glemt, der er kun 400 bånd. Hun kører for hurtigt, så den kan nå og skrive skarpt på hende. Voldsomme mormor. Ja, hun kiggede sig også i spejlet, inden hun grædede før. Det er helt vildt sej. Den kan slet ikke nå at stille skarpt på dig. Det er så hurtigt kører du. Nå, det er den anden vej. Ej, hvor er det dårligt optaget. Sådan. Jeg skal skynde mig at filme det her, men der er min mor. Hun når måske ikke helt vejen. Men deroppe, der er så Dana og Jeppe og Kristoffer. Og de skal lige der omkring, og så ruser jeg de ned. Så jeg slukker lige, og så filmer jeg igen lige om lidt, når de er klar. Og Nina er der også.
Hvor er noget Christoffer ting? Han er der. Christoffer er der. Ja. Nu kommer Dana. Ej, hvor er det sejt, det der. Jeg ved, at sige mere tur. Dana, hun sagde, Jeppe, kom nu, din tøsdreng. Det er så lidt, Dana, inden for dig derude. Christoffer og mormor, de er så ikke med så langt endnu. Og nu skal vi lige have Jeppe med os. Vi har stadig 2 minutters bank. Og suge. Ja, vi så har sidste billede af Jeppe i live. Jeppe kaster sig ud på skrampen. Ej. Jeppe var ikke nogen tøsedreng.